video vil beskæftige sig med stilgenren den introducerende artikel. Den introducerende artikel har som regel til formål, at den skal introducere til et emne. Der er altså en vis bredde i den her genre, som man skal huske, når man skriver den. Målgruppen for den introducerende artikel er et almen kulturelt tidsskrift. Det er altså ikke andre HF-elever, du skriver til, og du er derfor nødt til at forklare fagbegreber, hvis du anmelder. Du skal desuden huske, at din modtager ikke har adgang til teksterne. De skal derfor introduceres, og der skal være i hvert fald korte resuméer af de tekster, du anmelder. Eftersom at den introducerende artikel skal introducere til et emne, er det altså emnet, der er i centrum. Derudover skal du være bevidst om din modtagergruppe, som altså ikke kender noget til emnet på forhånd. Det gør, at du skal altså vende dig til at forklare begreber og forklare omstændigheder, som står i de tekster, du har anvendt. Det er altså emnet, der er i centrum, og det gør, at denne genre er noget bredere end de to andre, og gør, at du måske skal inddrage en lille smule mere materiale, end du ville gøre i en argumenterende eller analyserende opgave. Ligesom i de to andre genrer, har du i den introducerende artikel en hovedtekst. Det er denne tekst, der står i hæfte 2, og som der står i opgaveformuleringen, at du skal bruge. Vær dog opmærksom på, at i en introducerende artikel skal du ikke gå helt så meget i dybden med analysen af hovedteksten, som du vil i det analyserende oplæg. I denne opgave skal du i høj grad være opmærksom på, hvad opgaveformuleringen beder dig om at anvende hovedteksten til. Den vil ofte skulle bruges som et eksempel, et eller andet, der siger noget om dit emne. Som sagt tidligere har din modtagergruppe ikke som sådan en dansk faglig baggrund. Du skriver ikke til et HF-hold, og derfor skal fagbegreber selvfølgelig forklares. Du kan dog godt tænke, at fagbegreberne ikke er så relevante i en introducerende artikel, da du i høj grad introducerer til et emne. Det er dog ikke rigtigt. Her er fagbegreberne også relevante, men du skal i høj grad tænke på, hvordan de bidrager til læserens forståelse af emnet, og det er det, du skal bruge dem til. Brug dem til at komme lidt dybere ned i emnet og give læseren en større forståelse for det emne, du behandler. I diskussionen i slutningen af din stil kan du i den introducerende artikel i høj grad tage emnet op til diskussion. Er emnet relevant? Hvorfor er det interessant? Osv. Her er det selvfølgelig vigtigt, som i alle andre genrer og i alle andre opgaver på HF, at du tager udgangspunkt i din redegørelse og analyse for at få en faglig tyngde, og for ligesom at have taget læseren med ved hånden hele vejen igennem. Det er også her, at du kan inddrage andet materiale fra undervisningen i en perspektivering, og her kan du i høj grad tænke over, hvordan noget af det, du har lært, noget af det, du har læst på HF, kan bidrage til at give et større perspektiv og en bredere forståelse af det emne, du har behandlet i den introducerende artikel. I den introducerende artikel skal du selvfølgelig også inddrage mindst én tekst fra hæfte 1. I den introducerende artikel kan det dog tit være en god idé at inddrage mere end én tekst, da det hjælper til at give en bredere forståelse for det emne, du vil introducere til. Du skal dog passe på, at du ikke inddrager alt for mange, så det bliver for overfladisk, da det stadigvæk er vigtigt, at du kan komme lidt i dybden med de enkelte tekster. Tænk derfor meget over, hvilke tekster der er relevant, og hvordan de bidrager til at give læseren en større forståelse for emnet sammen med hovedteksten. Vil vi nu tage udgangspunkt i en problemformulering fra et eksamenssæt, hvor vi kan kigge på, hvordan en opgaveformulering om den introducerende artikel kan resultere i en god overskrift og en god manchet. Opgaveformuleringen hedder: skriv til et almen kulturelt tidsskrift en introducerende artikel om samtaler i litteraturen og i hverdagen. Som en del af artiklen skal du karakterisere samtalen i Leif Panduros tekst. Du skal desuden inddrage dele af materialet fra hæfte 1. Fokus for opgaven er altså samtaler i litteraturen og i hverdagen. Det er derfor det, der er emnet for opgaven. Bemærk, at man i hovedteksten skal karakterisere samtalen, og fokus er derfor ikke på personer, miljøer og plot osv. Hovedteksten er altså en eksempeltekst i den introducerende artikel. I den introducerende artikel kan man også ofte finde god inspiration i hæfte 1 til behandlingen af emnet, da teksterne som regel hører ind under det samme tema. En god overskrift til denne opgave kunne være kunsten at tale i tekst. Det er en meget fængende overskrift, der er endda et lille bogstavrim i tale i tekstdelen. Der er en lille modsætning, da tekst ikke taler, og den er egentlig kort og dækkende.
En ganske udmærket overskrift. En manchet til denne overskrift kunne så være: fundamentet for al sproglig kommunikation er samtale. Derfor er en forfatters formidling af samtaler en kompleks og vigtig del af litteraturen. Hvordan kan forfatteren formidle samtaler, og hvordan adskiller disse samtaler sig fra dem, vi har i hverdagen? Denne manchet er meget informativ. Den dækker indholdet rigtig godt. Derudover så tager den udgangspunkt i opgaveformuleringen og opfylder derfor de krav, vi kunne have til en manchet, samtidig med at den hænger fint sammen med overskriften.